I juni 1992, efter det danske nej øh, ved folkeafstemningen om Maastricht-traktaten, øh, kom det britiske ugemagasin The Economist ud med en forside, der viste en flok hudende vikinger, der stormer frem. teksten lød, The Danes said no. Det er sådanne manifestationer, og herunder øh, et nej afgivet ved to folkeafstemninger, der har været med til at cementere billedet af Danmark som særlig europa Skeptisk. Det er en holdning, man også finder i en del af forskningen, og det er i øvrigt også øh, en, en holdning og en vurdering, der ofte bliver fremsat i forhold til Norge og Sverige. Øh, Forelæsningen her øh, vil koncentrere sig om at diskutere og, og redegøre for Nordens særlige forhold til den europæiske øh, integrationsproces det er holdningen i den her forelæsning, at det giver mening at se Norden som værende særlig skeptisk i en periode af efterkrigstiden over for integrationsprocessen. Og at denne skepsis må og skal forklares historisk. Men det er samtidig også holdningen, at ser vi på situationen i dag, er den nordiske holdning til Europa måske ikke ret særlig mere og den er måske heller ikke engang nødvendigvis særlig skeptisk. Jeg skal prøve at forklare, hvorfor. Men lad os begynde i mellemkrigstiden. Fordi hvis vi vil forklare det her forhold øh, historisk, må vi tage vores udgangspunkt i perioden før, kan man sige, den egentlige øh, integrationsproces, øh, dynamiske forløb i perioden efter 2. verdenskrig. Det, man så i Europa i mellemkrigstiden, som et generelt fænomen, det var, at lige efter første, første verdenskrig, der var der en bred tiltro til og, og, og en bred udvikling i retning af at skabe demokrati, demokratiske forfatninger osv. Faktisk kan man argumentere for, at i 1920, der var 26 af 28 stater i Europa demokratisk i en eller anden form. Går man 18 år længere frem til 1938 er der kun 12 stater tilbage, der er demokratiske. Resten er bukket under for tidens autoritære og totalitære strømninger. Fascistiske, kommunistiske. I Skandinavien overlevede demokratiet. Og det er der nok i, i høj grad, øh, kan man sige, to hovedårsager til. Den ene årsag, det er, at de bærende og stærkt styrkede socialdemokratier, der jo i mellemkrigstiden vokser op og bliver det dominerende parti i Sverige, Danmark og Norge. De går fra at være det, vi kalder typisk klassebaserede partier, med en ideologi, der sigter på en proletarisk socialistisk revolution. De går fra det perspektiv til at blive egentlige folkepartier, hvor den politiske magt skal vindes parlamentarisk og skal vindes øh, øh, ved stemmeurnerne. Det er her, at for eksempel, at Socialdemokratiets partiprogram i Danmark i 1934 får navnet Danmark for Folket. Og året efter ser man i Norge, at man går til valg på sloganet Norge for Folket. Det vil altså sige, at man har forladt den her socialistiske, proletariske tradition og gået over, for, over til et bredere formidlet forståelse af nationen. Man kan også sige, at det, der faktisk sker med de socialistiske partier, socialdemokratiske partier, det er, at de bliver nationaliseret i den her periode. Det andet vigtige træk, der er med til at forklare, hvorfor demokratiet overlever i Skandinavien, det er, at det lykkedes at formidle et demokratisk samarbejde hen over midten, eller mellem fløjene, kan man sige, i parlamenterne. Det er jo ikke sådan, at man i Skandinavien ikke bliver ramt af de samme tendenser til yderfløjspolitik, som man ser i resten af Europa. De tendenser slår skam også igennem øh, i Skandinavien. Men de bliver holdt nede af et politisk samarbejde. Et, parlam et parlament, der fungerer, fordi de bærende partier er i stand til at bøje sig mod hinanden. Og det er især vigtigt, fordi det sker i en fase af historien, hvor vi får den store verdensdepressionen, verdenskrise. Og hvis der er noget, der er behov for i krisesituationer, så er det effektive politiske systemer, der kan håndtere kriserne og være med til at finde politiske løsninger på kriserne. Og det, man jo altså ser i Skandinavien, det er et samarbejde mellem byerne, arbejderne, repræsenteret ved Socialist- og Socialdemokratien på den ene side, og bønderne og de konservative partier, den anden side. Det er i forskningslitteraturen ofte beskrevet som, at det vi ser, det er rødgrønne alliancer, alliancer mellem arbejderne og bønderne. For Danmarks vedkommende er man nødt til at sige, at det er rødgrønne og blå, fordi de konservative i Danmark faktisk også spillede i mange sammenhænge en prominent rolle i forsøget på at finde parlamentariske løsninger på tidens problemer. Det kendte eksempel i Danmark det er jo Kanslergade for i 1933, hvor man laver et kriseforløb for der både forsøger at tage hånd om de problemer, som byerhvervene og arbejderne står i, arbejdsløsheden øh, for eksempel, og på den anden side også forsøger at komme igennem med en kriselovgivning, der øh, tager hånd om de kriseproblemer, som landbruget øh, står i øh, i den her øh, periode. Og de her ting er altså meget væsentligt, altså det her samarbejde, formidlet samarbejde i parlamentet, er væsentligt for at forstå, hvorfor man kan holde de politiske ydre tendenser øh, øh, nede, og hvorfor man faktisk får et, et øh, politisk system, der viser og kunne håndtere den her øh, øh, type problemer. Det bliver yderligere cementeret ved, at det er i den her fase, at man kan sige, at den moderne velfærdsstat måske for alvor, finder sit grundlag i Skandinavien. Fordi det, man i Skandinavien bruger krisen til, det er ikke kun at lave kriselovgivning, der dæmmer op for krisesymptomerne her og nu, men faktisk også bruger situationen fremadrettet til at give øh, øh, samfundene en ny social-økonomisk drejning ved at lægge fundasen øh, øh, for øh, øh, den moderne velfærdsstat. I Danmark kan man øh, i forbindelse med cancergadefoliet jo pege på Steinke socialreform, som er en moderne socialreform, der peger fremad i forhold til etableringen af den moderne velfærdsstat, som for alvor kommer til at folde sig ud i perioden efter øh, 1945. Den her historiske betydning eller udvikling er vigtig for at forstå den måde, som øh, Skandinavien går til Europa på i perioden efter 1945. Det er sådan, at ser man på en række af de den internationale forskning, der er øh, omkring det her fænomen, så er det sådan, at øh, for eksempel de to kendte britiske historikere, Mark Marsover og Tony Jott, som har skrevet øh, bøger, der har overordnede synteser, som vi siger, tolkninger af den europæiske historie. Der siger Marsover for den ene side, at hans bærende tolkning det er, at det vi så i mellemkrigstidens Europa, det var at der ikke rigtigt var nogen, der ville forsvare demokratiet. Det passer ikke på Skandinavien, som jeg lige har vist. I Skandinavien var der effektiv øh, forsvar for det parlamentariske demokrati. Tony Jott øh, på sin side øh, i sin Mastodont øh, øh, en bog om Europa efter 1945, kaldet Postwar, har en tolkning, hvor han ser 1945 som et brud i Europas historie, som en ny start. Igen vil jeg sige, at den tolkning er ikke forkert for Europa som helhed, men den passer bare ikke ret godt på Skandinavien. Fordi det, der er pointen i Skandinavien, det, der er den nye stat, og hvor for eksempel, eller den nye start, og hvor Jot hvor argumenterer for, at det blandt andet er sikringen af demokrati, det er blandt andet opbygningen af den moderne velfærdsstat. I Skandinavien var holdningen den, at det var man allerede klart i gang med før 1945. Og hvis det sådan er, at argumentet lyder, at skabelsen af det europæiske samarbejde, skabelsen af Kul- og Stålunionen, skabelsen af EF er ambitioner i forlængelse af at sikre velfærdsstaten og sikre en økonomisk udvikling, der kan understøtte det i Europa. Ja, så var den skandinaviske holdning, hvorfor skulle man tilslutte sig det? For det var man jo allerede i gang med. I Norge var det sådan at den kendte konservative politiker øh, Karl Hambro udtrykte, da man diskuterede oprettelsen af Europarådet i 1949, altså et forholdsvis, øh, kan man sige, lavprofileret samarbejde, fordi det var et mellemstatsligt samarbejde uden de store øh, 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 intentioner, sådan som det blev i hvert fald, øh, øh, på at styrke den europæiske integration. Men selv det var for meget for, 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 for en mand som Karl Hambro, som, som udtrykte det på den måde, og det der er også det, som er omdrejningspunktet for den her forelæsning. Hvorfor skulle Norge tilslutte sig, som han siger, alle Europas tåber? tullefu de øhm, Hvis det er holdningen, og det er holdningen i en stor del af, af, af Skandinavien på det her tidspunkt, at Europa ikke har ret meget at tilbyde, Skandinavien. Hvorfor skulle man så gå med øh, øh, i samarbejdet? Den svenske historiker Michael Malmborg, øh, øh, som har udgivet en, øh, som i 1990'erne udgav en, en, en meget øh, betydelig bog om det svenske forhold til Europa øh, med titlen øh, Den standhaftige nationalstat, han argumenterer for, at grunden til, at Sverige ikke interesserede sig for Europa, hvorfor de skandinaviske øh, socialdemokrater var meget lidt interesseret i den tidlige Føderale europabevægelse. Det skyldes, at Sverige følte, at man allerede havde udviklet en øh, overlegen social model, hvor man ikke rigtig kunne lære noget eller få noget ved at gå øh, i klins og i samarbejde med det øvrige Europa. I Danmark finder vi de samme holdninger. Og øh, selvom Danmark øh, og danske socialdemokrater er en anelse mere åbne for det europæiske samarbejde end norske og svenske øh, kolleger, så er det også sådan, at det, man kan kalde 3K-holdningen, er meget udbredt i Danmark. 3K-holdningen går på, at, øh, at man ikke bryder sig om at skulle ind i et samarbejde med det, som man kalder katolikker, kristelige demokrater og kapitalister. Og partisekretær Niels Mathiesen han udtrykker det i 1957 på den her måde. Som medlem af fællesmarkedet vil det betyde, at vi bliver det syvende medlem i en union, der vil blive domineret afgørende af den katolske kirke over højregående politiske bevægelser. Det tjener intet formål at hæve at Danmarks opfattelse af demokrati er det samme som den vesttyske, den franske eller den italienske. Det er helt klart, at dansk demokrati og politisk liv bygger på et andet grundlag, det samme som vi finder i nogen grad i England, til en vis grad i Kanada og USA, men først og fremmest i de andre nordiske lande. Og et par år senere sætter Gert Petersen, som jo netop har forladt det danske kommunistparti DKP og er med i det nystartede SF, trump på, da han skriver, Endnu er en et land i denne blok utilsløret fascistisk, men flere er godt på vej. Blokkens tyngdepunkter er det Gauls autoritære Frankrig og bondkanslerens remilitariserede Tyskland. Der er al grund til at forvente, at de krigerisk-fascistiske træk vil øges i tiden fremover. <tøk> Når man nu hører Gert Petersens sidste øh, udmelding her, øh, må man sige, at øh, det kræver også lidt, øh, kan man sige, historisk tilgang for at forstå, hvorfor han siger det, fordi det lyder jo, øh, kan man sige, øh, noget provincielt og noget radikalt set fra i dag. Men man skal selvfølgelig være opmærksom på, at på det her tidspunkt i 1959, hvor Gert Petersen skriver det her, der er det altså kun Uh, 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 cirka 15 år siden, der stod tyske tropper på dansk jord. Uh, Frankrig er involveret i en beskidt kolonikrig i Algeriet, og Italien uh, er jo ikke et land, som man, om jeg så må sige, uh, sammenligner sig meget med, og hvor man i øvrigt er skeptisk over for tilstedeværelsen af, hvad man betragter som den uh, konservative katolske kirke. Problemet med Geert Petersens holdning er selvfølgelig, at han på en eller anden måde forsøger at drage en lærer historien, hvor det, som han siger omkring de her fascistiske træk øh, øh, i EF, som han jo henviser til, det er, at historien nødvendigvis må gentage sig. Det er jo øh, den fascistiske arv fra Tyskland og Italien, der spørger i baggrunden. Det, som Gerd Petersen er blind for, det er, at det er jo ikke altid at det er spørgsmålet om historiens gentagelse, der er den mest vigtige lærer af historien. Fordi det, Gerd Petersen i den her sammenhæng er blind for, det er, at vi nu befinder os for det første, i en helt anden verdensorden præget af den kolde krig. Men vi er også vidne til skabelsen af et nyt europæisk samarbejde, hvis kan man sige fornemmeste opgave måske er at prøve at mildne konflikterne mellem Tyskland og Frankrig, som i den grad har været årsag til europæiske krige øh, gennem de seneste øh, 50 øh, 70 øh, 80 år. Lad os gå til 60'erne herefter, fordi spillet ændrer sig jo i 60'erne. Fordi hvad, hvad, hvad vi ser her, det er jo, at øh, de nordiske lande, eller i hvert fald Danmark, bliver interesseret i øh, øh, at blive optaget i EF. Og hvad skyldes det? Fordi vi ser på den anden side, at her kommer man til at lægge sig ud med Sverige. Sverige vil ikke være medlem af EF. Den svenske argumentation er den samme, som den faktisk har været hele tiden. At man føler, at man risikerer sin sociale model ved at melde sig ind i EF, og det vil man ikke være med til. I Danmark er argumentationen en anden, fordi man deler en i en del af den politiske skepsis, som man ser i Sverige. Men problemet er på den anden side, at Danmark har et andet udviklingsproblem end Sverige. Og hvor svensk økonomi og svensk industri og svensk storindustri måske ikke i samme grad er afhængig af at komme ind i EF, så er dansk økonomi, fordi dansk landbrug er så dominerende i den danske økonomi. Og når selv socialdemokratiske regeringer går ind for et dansk medlemskab af EF, så handler det jo ikke i snæver forstand, som det ofte hedder populært, et spørgsmål om flæskepriser, om at landbruget kan opnå de højeste priser. Nej, det er fordi, der er en sammenhæng mellem landbrugets eksport og opbygning af den danske velfærdsstat og væksten i det hele taget i den danske økonomi. Det er landbruget, der tjener fremmed valuta som industrien skal bruge til at importere maskiner osv., som skal bruges til at modernisere den danske økonomi. Og derfor er der en, et meget tæt link mellem det, vi kan kalde landbrugindustrialisering og velfærdsstat herunder medlemskab af EF. Og det er forskellen på, at hvorfor interessen i Danmark tipper i forhold til at blive medlem af EF, mens Sverige vil holde sig ude. Danmark bliver som bekendt medlem af EF Øh, øh, i, øh, 19, øh, øh, fra, fra 1973. Men det, der er interessant at diskutere i forhold til den her forelæsning, det er, at det, jeg har skitseret indtil nu, øh, der kan man godt argumentere for, at der har eksisteret en særlig nordisk særvej. Altså, at Norden har været særlig skeptisk over for det europæiske integrationsprojekt. Min argumentation, det er, at den skepsis, den historiske skepsis måske ikke gør sig gældende på samme måde. Ja, mit argument er faktisk, at den her særvej bliver opløst med den kolde krig. For det første, fordi med Sverige og Finlands medlemskab af EF, der er der ikke noget nordisk alternativ mere. De nordiske lande er, øh, øh, bortset fra øh, øh, Island og Norge, altså øh, medlemmer nu i EU, og derfor er det svært at bruge det nordiske argument, for det andet, når man kigger på det, øh, øh, så må man også se, at de, de nordiske lande er faktisk meget forskelligt bundet ind i EU i dag. Øh, Finland har aldrig stemt nej ved en folkeafstemning, og er fuldt integreret i alle led af EU. Danmark og Sverige har forskellige opt-outs til gengæld. Og selvom Norge ikke, altså det vil sige, har forskellige forbehold, øh, for eksempel på ømo-området, øh, øh, som er typisk eller forsvarsforbeholdet, vi kender jo de danske forbehold. Eller øh, vi kan tage Norge, som ikke er medlem, men Norge er på nogle punkter mere integreret i EU end Danmark for eksempel er. For eksempel på det vi kalder det udenrigs- og sikkerhedspolitiske felt, der er Norge øh, med i en, en række tiltag, som Danmark må stå udenfor. Det man kan til gengæld argumentere for, det er, at øh, vi måske ser en ny nordisk særvej dukker op i den her sammenhæng, som er forbundet med folkeafstemningerne. I alt har de nordiske lande haft 11 folkeafstemninger om EU, hvoraf de fem er resulteret i et nej. Det vil sige altså tæt på 50 procent. Og det viser jo, og det underbygger i hvert fald argumentationen om, at de nordiske lande er særlig euroskeptiske. Men mit argument, det er, det passer måske i en tidlig periode, men argumentet er måske ikke rigtig godt i dag, fordi det, der har sket, det er, at en række andre lande er også begyndt at holde folkeafstemninger. Og man kan nærmest vende argumentationen om at sige, at det er afholdelsen af folkeafstemninger, der er med til at illustrere og, hvad skal man sige, understrege et land som euroskeptisk. Det er nemlig sådan, at alle lande, der har holdt mere end to folkeafstemninger omkring EF-EU-spørgsmål, de har fået et nej. Og det vil altså sige, at øh, det gælder lande som Danmark, Sverige øh, øh, og, og Norge i Skandinavien, men det gælder også Irland. Irland er det land, der holder flest folkeafstemninger i dag, men det gælder også, øh, det gælder også Frankrig. Endnu mere typisk er det måske, at da hollænderne i 2005 stemte nej til øh, forfatningstraktaten, var det endnu mere epokegørende, fordi... Det øh, øh, anskueligt gjorde, at et land, som af alle historisk er blevet betragtet som et af de mest euroskeptiske. nu stemmer nej. Hvad er det, øh, der er sket i den her sammenhæng? Det er klart, at den politiske sammenhæng betyder en meget stor betydning. Hvis vi går tilbage i historien, så var der en tendens til, at befolkninger, det vil sige borgerne, vælgerne, mere fulgte politikernes spor. Og der har været en tendens til, at eliten altid har været mere øh, pro over for europæiske tiltag, end befolkningen har. Men under den kolde krig fulgte befolkningen i langt, øh, langt højere grad øh, elitens og regeringernes anbefalinger. Derudover kan man sige, at den europæiske integration også blevet øh, mere dybtgående. Altså, vi er kommet meget tættere ned på kerneområderne i spørgsmål om overførelse af suverænitet, hvor mange borgere måske føler, at EU's kompetencer nu er blevet så omfattende, at de er ved at nærme sig øh, kerneområderne for nationalstaternes øh, domæne. Og så for det tredje, så er der selvfølgelig det faktum, at EU er blevet en meget større europæisk faktor. Altså, vi startede med seks øh, lande øh, i 1958, og er nu oppe på 27 lande øh, i, i 2010. Det vil sige, at vi har et, et næsten bredt europæisk projekt, men også et projekt, hvor det er meget svært at træffe beslutninger og blive enige mellem 27 lande, og især hvis et stigende antal af de her lande skal holde folkeafstemninger. Læren er, holder du folkeafstemningen, og gentager du den, så risikerer du øh, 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 at få et nej. Mit argument er derfor, at der ikke er meget, der tyder på, at. Den nordiske tilgang til EU i dag er særlig skeptisk sammenlignet med andre lande, når man kan få nej, selv i Frankrig og Holland også, som har fra starten været kernemedlemmer øh, i samarbejdet. Hvad er det så, vi kan lære af det her? Altså hvad er læreren fra Danmark og Irland for eksempel? Derfor det første tror jeg, at man skal ikke forsøge at ignorere euroskepsis eller fjerne folkeafstemninger selvom de kan være, øh, øh, kan man sige, vanskelige at have med at gøre. Fordi problemet er, at når man først har introduceret folkeafstemninger, så opfatter borgerne det som en ret, ligegyldigt om den er grundlovsfeste eller den ikke er. Så hvis har man har introduceret det, er det øh, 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 vigtigt øh, at holde fast i den tradition, tror jeg. Og Holland bliver her et interessant testeksempel, fordi Holland har aldrig haft traditioner for folkeafstemninger. Det holdt man i 2005, man fik et nej men man har ikke haft en efterfølgende folkeafstemning om Lissabon-traktaten. Og jeg tror, resultatet det bliver, at Holland for første gang nu får en øh, øh, fast, systematisk, øh, øh, koncentreret EU-modstanderfløj, øh, hvad man ikke tidligere har set i Hollandsk øh, historie. Og det, det altså lægger op til afslutningsvis, jeg vil sige her, det er, at øh, EU må håndtere det problem. Øh, at, man er, at det er vigtigt at få borgernes legitimitet. Det er utrolig vigtigt, at uden borgernes legitimitet vil EU heller ikke være en effektiv beslutningstager. Så der skal findes en løsning øh, på det. Og den løsning består i, i at benægte, at der er et problem, eller ved at øh, afvise folkeafstemning. Så EU må leve med, at den nordiske særvej er blevet den europæiske fællesvej, fordi flere og flere holder folkeafstemninger. Men på den anden side, så må borgerne så også spørge sig selv, om nationalstaterne længere er i stand til at tage vare på deres grundlæggende interesser i deres fysiske sikkerhed og materielle velfærd. Måske herunder også at overveje, hvordan EU kan opbygges, øh, så det både er effektivt og får legitimitet. Hvis nationalstaterne ikke længere kan garantere borgernes øh, øh, basale interesser, så må man prøve at finde nye politiske former til at gøre det. Og en udvikling af det europæiske samarbejde i en sådan retning kunne måske være en af vejene til det.